en lille smule inspireret af Ronny Lybkes videoer med Monique. Eller var det Monique, hun hed? Nevermind. Så har vi her Uffe. Savnlandets Uffe, som skal til Lars oppe i Holstebro. Han vil nu demonstrere sin første bagudsending. Og det er der mange, der er spændte på. Ej, de er måske mere spændte lige før. Men det kommer, når første trommelivet kommer. Det drejer sig om en Uffe. Det drejer sig om en tilbagesending. Det var godt. Det drejer sig om en bagudsending på 4 cm. Det går, at det lyder langt, men nu strammer vi grebet. Uffe, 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 Uffe. Kom og stå lige ved ryggen til. Der er ikke meget at se endnu. Uffe, kom. Kom. Du ser her. Kære. Uffe. Væk. Uffe, væk. Ja. Uffe. Væk. Rigtig. Selvom vi har stramme grebe, var det faktisk en fuldstændig ligeudsending, og hunden var på intet tidspunkt i tvivl. Nå, hvad siger I så? Dygtig Uffe.